Ja, så er 4 Larsen i studiet. Og det foregår her i Sakskøbing, og vi har lånt en gammel værksted. Så lad os kigge indenfor. Og vi bygger et studie op herinde. Skal lige forbi noget kattemad. Så lige samler lige her, så lige Ja, så er vi i gang med at stille op. Ja, hvordan må den virke? Ja, det er også et Det er der ingen, der ved. Nej. Og så har vi herinde i buret trommeopsætning. Hold da op, hvor meget, hva'? Hold nu kæft. Kom nu i gang, Jonas! Ja, her har vi så verden fra et trommeslagers perspektiv. Der ser ikke ud som om, der er kommet en afklaring i, hvordan det virker. Stadig ingen ved det. Nå, det er kompliceret. De to her, det er det allervigtigste i hele verden. De to der og den der. Det er meget vigtigt. Det er faktisk det allervigtigste overhovedet i hele orkestret. Det er dem her. Nej, det er ikke rigtigt. De to vigtigste. Nå ja, det er rigtigt. De er her. Okay. Like a ring spell, then from Bobby and Ben.